Ja, dette her er et historisk øjeblik, sendt direkte fra det gode skib Mary Jean. Første gang hun er i Hattegat, i hvert fald med Bossen og Bumsen. Og agterud ser vi tændsoldaterne, som er indsejling til Limfjorden. Og vi har fantastisk vejr, fin solskin, og vi skyder en pæn fart. Motoren er stoppet selvfølgelig. Det er jo et miljørigtigt skib. Og vi kan jo se rundt her det smukke Kattegat med ganske små krusninger og lidt småbugler, men ingenting. Så har vi også nye jagtflag, vil jeg gerne have lov at præsentere. Smukt. Og så sidder vi her med skipper Michael Bossen. Han styrer skibet med perfekt professionalisme. Har du tænkt nej, men du har styr på øst og vest, ikke? Jo, vi skal runde. Nu er det mig, der fotograferer. Er det det? Ja. Hvad mener du ellers om situationen nu i lige PC, skipper? Jo, jeg tror, det er okay. Det er en, der har været travlt i filmen, der er ude i det. Det er jo et historisk øjeblik, det var det, jeg sagde. Ja. Hvad kurs har vi? Og det er i retning mod... Okay, ja. Og vi kan jo lige køre lidt videre her i horisonten, stille og roligt. Og så ser vi ud over forskibet. Spraybooten er selvfølgelig pakket ned i det gode vejr. Og også bedre udsyn har man så. Ja. Og det er oppe et eller andet sted, ude i horisonten, har vi Sæby. Ja, slut herfra og tilbage til studiet.